Jeg synes allerede, jeg kan høre dem. Vi er komponister, vi har skrevet lidt af hvert. Noget er let at spille, noget er svært. Og kan du lide musikken, må du gerne sige tak til Beethoven, Mozart og Bach. Do, re, mi, fa, so. Mange ville ønske, de kunne skrive en symfoni og lave musikken lige så godt som vi. De prøver og de prøver, men det hjælper ikke et hak, for vi er Beethoven, Mozart og Bach. Do, re, mi, fa, so. Jeg kan bedst lide orler. Jeg kan lide en violin. Hvad siger I? Vil I have en appelsin? Musik er vores et og alt, og ikke mere snak for Beethoven, Mozart og Bach. Do, re, mi, fa, so. Re, mi, fa, so. Do, re, mi, fa, so. Re, mi, do. Hov, det må være færgen. Så må jeg smutte, Hansen, for jeg skal nå færgen. Eller er det slet ikke færgen? Nej, Sigurd, det er da en fagot. Nå ja, og nu er der to fagotter. Både en almindelig fagot og en kontrafagot. Men så kan vi jo godt spille dyt bot fagot.